I Joanna-huset kan børn og unge henvende sig på alle tider af døgnet, hvis de står i en krisesituation, som de har behov for hjælp til. Når børn og unge kommer til Joanna-huset, så byder vi dem velkomne og fortæller dem lidt om vores krisecenter og hvad vi kan tilbyde. Vi giver børn og unge tid til at lære os at kende, og det gør vi, fordi vi ved, at tillid det kommer først. Og fordi vi ved, at det er i relationer, at metoder og tilgange får deres kraft. Når børn og unge henvender sig i Joanna-huset, så er det ofte komplekse problemstillinger, de henvender sig med. De henvender sig, fordi de har behov for at blive afklaret om deres situation og få rådgivning om, hvilke muligheder de har. Vi mener, at forudsætningen for de bedste rådgivningsforløb, det er, når barnets erfaringer og vores faglige viden og erfaringer mødes. Vi kalder det et sammenskabende rådgivningsforløb. Det første, vi gør, er i samarbejde med barnet at undersøge barnets situation nærmere. Vi finder sammen ud af, hvad der er det fælles formål med forløbet i Joanna-huset. Det vil være i den her undersøgende fase, at vi sammen bliver klogere på barnets problematikker og behov. Og det er også i den her fase, at vi blandt andet bringer vores viden om børns rettigheder og kommunale processer ind i samtalen. I denne fase bliver vi også sammen opmærksom på, om der er viden, vi mangler, før vi kan bevæge os videre til den næste fase. Vi brainstormer sammen med barnet eller den unge og undersøger forskellige muligheder for, hvad der kan gøres i situationen. Vi taler om de åbenlyse veje, dem der er mere vanskelige at realisere, og de drømmende og utopiske veje. I slutningen af idéudviklingsfasen så udvælger vi de idéer, vi sammen skal arbejde videre med i skabelsesfasen. Det gør vi ud fra vores faglige viden om, hvad der er muligt og realistisk, og ud fra barnets viden, ønsker og drømme. De andre idéer, dem parkerer vi, men det kan godt være, at vi skal vende tilbage til dem senere. Nu er vi nået til skabelsesfasen. Det er her, hvor vi har udvalgt en eller flere idéer, som vi handler på. Det kan være, at vi sammen laver en underretning til kommunen, at vi arrangerer et møde mellem barnet og kommunen, hvor barnet har en bisidder med fra Joanna-huset. Det kan også være, at barnet afprøver en ny form for dialog med forældrene eller anbringelseshjemmet. Eller at barnet for en periode kommer i husly i Joanna-huset. Men der kan også være andre handlinger, som vi sammen beslutter at gå videre med. I Joanna-huset, der kan børn og unges forløb se meget forskellige ud. Når man arbejder samskabende med børn og unge, så er der ikke en fast plan fra start til slut. Derfor er det vigtigt med klare rammer mellem os og barnet, så vi hele tiden afstemmer, hvor vi er i forløbet, og for eksempel, hvad det næste skridt er. Nogle forløb er korte, og andre er lange. I nogle forløb, der bevæger vi os frem og tilbage i faserne, fordi vi finder ud af, at der mangler viden, som vi må tilbage og undersøge. Eller at den idé, vi valgte at arbejde videre med, den ikke gik, eller måske ikke fik den effekt, der var ønsket. Måske var kommunen, forældre eller andre omkring barnet uenige i, at løsningen var den rigtige. Så kan det være, at vi sammen med barnet må brainstorme igen og udvikle andre idéer. Men det kan også være, at vi hjælper barnet med at klage over ikke at have fået den hjælp, som barnet oplevede at have behov for. I Joanna-huset, der har børn ikke ansvaret for at løse deres egen situation, men de er heller ikke passive modtagere af voksnes hjælp. Børn har, ligesom alle andre mennesker, en unik viden om deres eget liv, som ingen andre kan have. Derfor er det afgørende, at børn får indflydelse og mulighed for at handle på deres eget liv. Børn har rettigheder, og vi ved, at børn er i stand til at bruge deres rettigheder og udtrykke deres synspunkter, når de støttes i det. Samtidig ved vi, at ingen kan klare en krisesituation alene. I Joanna-huset er det vores udgangspunkt, at børn og unge ikke bare skal inddrages. De skal samarbejdes med. Og lige præcis derfor arbejder vi med samskabelse.